som muligvis indeholder. Så er du godt på vej til swag. Action Allies, et klassisk brætspil ligesom Risk. Du skal kæmpe med og mod dine venner om verdens eventuelle i slutningen af 2. verdenskrig. Meget strategisk og intensiv kamp med terningslag. Axis and Allies. Kan købes i de lokale legetøjsbutikker, Toys R Us, Bikey og CDBR. Har du tænkt over, at man kan sidde og underholde sig selv i flere timer? Man laver ikke rigtig noget. Slapper af. Men kunne man ikke lave noget mere?